Hej med jer, og velkommen til Morgensang. I den her uge, der skal vi øve Pralesangen, og så skal vi have, er du sur og trist? Nemlig, den skal vi have i den her uge. Det er de to morgensange, og vi starter med Pralesangen. Jeg kan springe over i Malaya. Jeg kan svømme under USA. Jeg kan drikke vandet i Biscay. Sådan, det var denne uges morgensange. Værsgo at øve.